حزين حكي وحب اني اروح. الناس هذه هم كثير يتنكو على كري يهن جيملان وانا اكتريتها ما جبنا شيء. Altså, hun kom fra Syrien uden noget af alt det her legetøj. Hun kom kun med sit tøj. Og det synes jeg er lidt vildt, fordi jeg vil ikke bare kunne efterlade alle mine ting inde i mit hus. For jeg har meget mere, end hun har. Så jeg vil ikke kunne efterlade alt det, jeg har. Jeg synes, det er vildt, at... Ja, at hun så ikke havde mere med, og så hun slæbte på sit tøj, fordi at de blev nødt til at flygte. Det synes jeg er vildt. Jeg bor lige ved siden af min skole, og han skal gå en time, før han kommer i skole. Og det synes jeg er rigtig vildt. Det ville jeg ikke kunne holde ud, hvis jeg skulle gå en time hen og hjem til skolen. Han synes ikke, hans skole er særlig god. Han synes ikke, han lærer nok. Han synes ikke, der er styr nok på skolen. Og han går kun i skole nogle timer om eftermiddagen. Og det synes jeg også er ærgerligt. Altså, det er heller ikke særlig rart at have den følelse af, at man ikke tror, at man får en god nok uddannelse.